Kære medmennesker! Kan man spise penge? Nej! Kan man spise guld? Nej! Kan man købe kærlighed? Nej! Hvad fanden venter I så på? Hør i gang, kære venner. Vi har i mange år gjort tingene på nogle bestemte måder. Og vi har gjort det så lang tid, så vi har glemt at kigge på, hvorfor vi gør tingene, som vi gør. Jeg repræsenterer et stigende antal mennesker rundt omkring i verden, som agiterer for, at vi begynder at tænke os op. Hvis I går ind på den hjemmeside, der hedder zday.dk eller zdai.dk, så kan I få yderligere information. Det handler om, mine damer og herrer, det er ikke, hvilket politisk parti, der sidder og prøver at skumme fløden. Det handler ikke om, hvordan vi fordeler legetøjet i sandkassen. Det handler om, at vi bliver nødt til at kigge på, hvordan sandkassen i det hele taget er konstrueret. I skal bruge jeres demokratiske ret og jeres selvstændige stemme til at tænke jer om. I skal samles og forstå, at konkurrence ikke skaber velstand. Det gør kun samarbejde. Vi er afhængige af hinanden. Vi bor på en planet, som er et lukket system. Den planet ved ikke, hvor vi lægger vores kunstige grænser. Den forstår ikke, hvad en race eller en religion er. Den er her bare. Vores succes afhænger af vores evne til at lægge os på linje med de naturlove, vi nu engang er en del af. Hvis vi vil have fred, hvis vi vil have frihed, så bliver vi nødt til at anvende en metode, der kan skabe fred og frihed. Det kan ikke nytte noget, at vi render rundt og ønsketænker os til tingene. Vi må gribe tingene pragmatisk an. Derfor håber jeg, at I vil tænke jer om og hjælpe hinanden og snakke sammen. Og lad være med at tro på alt, hvad I hører. Tak skal I have. Hej alle sammen, hej København, hej Danmark og verden. Jeg er her i dag for første gang i mit liv til en demonstration, fordi det er den første, der for mig giver nogen som helst mening. Det er første gang, at jeg hører nogen. Det er første gang, jeg hører nogen gribe fat nede under alle lappeløsningerne og alt pjatteriet, som politikerne snakker om, og snakker om, at der er noget galt med grundsystemet, som vi lever under. Og derfor er jeg her i dag. Det system er også det samme system, som har skilt fuldstændig rigdom i form af penge og rigdom i form af ressourcer. Der er overflod af ressourcer. Vi kan producere nok til os alle sammen, også dem, der dør af sult i Afrika og andre steder. Vi kan undervise alle folk. Ja, vi kan alle mulige ting i dag, men det meste af det bliver ikke gjort, fordi vi får blandet ressourcer og konceptet om penge sammen på en ret uheldig måde. Så jeg er her i dag af nogle meget grundlæggende grunde, og samtidig nogle meget komplicerede nogle, som jeg ikke vil komme nærmere ind på, fordi det har alle de her aldrig dejlige mennesker gjort. Jeg vil godt bede jer alle sammen om i de næste dage at være meget opmærksomme på, hvilke medier, der taler om det her, og på hvilken måde. Det er en demonstration, verdensdækkende demonstration, 951 byer, millioner af mennesker. Hvis det her ikke er på forsiden af din avis på mandag, så kan du ikke bruge den til andet end at tænde op i pejsen med. Tak.